At være eller ikke at være medlem af EU, det er spørgsmålet, som 65 millioner briter i Shakespeares hjemland går tykker på netop nu. Den 23. juni skal de i stemmeboksen for at sætte krydser i et historisk vigtigt valg, som vi også kender som Brexit-valget. Brexit er trukket sammen af British og Exit, og så er banen ligesom kridtet op. Briterne kan stemme ja til at blive i EU, og så gælder den nye pakke, som den britiske premierminister David Cameron har forhandlet på plads i EU. Det er en pakke, hvor der for eksempel er mere beskyttelse af Londons store finanssektor, færre børnepenge og andre ydelser til nytilkommende migranter, samt øget suverænitet. Men briterne kan også stemme Leave, og ifølge stemmesedlen er det lige med et britisk exit fra EU. Lige nu er der dødt løb i målingerne mellem Leave og Remain. Men hvorfor stemmer briterne overhovedet om deres medlemskab af EU? For at forstå den britiske skepsis kan man for eksempel plukke fra den tidligere S-formand Svend Aukens sproglige blomsterbed. Briterne har altid haft et had-kærlighedsforhold til EU, bare uden kærlighed. Man kan også gå tilbage til 1980, hvor den tidligere premierminister i Storbritannien Margaret Thatcher så berømt sagde, "I want my money back." En opfattelse, som mange briter stadig har, at de giver langt mere til EU, end de får. Regnestykket er, at briterne betalte 166 milliarder kroner til EU sidste år. De har dog fået en særlig britisk EU-rabat, der sidste år løb op i 45 milliarder kroner. Og derudover får briterne 41 milliarder kroner tilbage i støtteordninger til landbrug og andet. Netto, briterne betaler 80 milliarder kroner til EU, og de penge kan bruges bedre, mener skeptikerne. I dag har skeptikerne dog udvidet med et nyt argument. At holde strømmen af flygtninge og migranter nede er nemmere uden for EU. Sidste år kom der 370.000 nye migranter til de britiske øer. Det er ude af kontrol, og det er EU's skyld, mener skeptikerne. Premierminister David Cameron udskrev afstemning for at få et mere klart EU-mandat, men i dag må han i stedet skrækslagen sande, at briterne måske stemmer Leave. Det kan nemlig give en økonomisk lussing af de helt store. Det vurderer i hvert fald det britiske finansministerium. 500.000 britiske job vil gå tabt. Lønnen vil falde 2,8%. Inflationen vil stige 2,3%, så købekraften bliver suget ud af briternes tegnebøger. Huspriserne, ja, de vil falde med 10%. Ingen ved som bekendt, hvad der vil ske, men ifølge en stresstest fra Axioma vil de europæiske aktier dykke med op til 24% på kort sigt ved et britisk nej til EU. Skræmmekampagne. Så slemt vil det aldrig gå i virkeligheden, lyder det fra EU-skeptikerne. Storbritannien er simpelthen for stor og vigtig en spiller til, at de andre lande på den måde kan sætte briterne på reservebænken. Nå, det er alt sammen på den anden side af Nordsøen. Hvad angår det også danskere, om Storbritannien er med i EU eller ej? En hel del af svaret fra finansminister Claus Hjort Frederiksen. Et britisk nej vil skære 0,6% af den danske vækst næste år, og det svarer til omkring 12 milliarder kroner, vurderer Finansministeriet. Følg med i Børsen, både i avisen, online og på Børsen Play, når vi følger den skæbnesvangre britiske afstemning både før, under og efter, at krydserne er sat den 23. juni.